Ugens fidus, vi kigger hver særligt rundt omkring i fodbold-Europa og finder et godt spil, hvor der er lidt god værdi i. Og så spiller vi dem som tre singler, eller hvad man kan kombinere som to ud af tre, eller hvad man nu har lyst til. Skal vi starte os, Jacob? Hvad har du kigget godt på? Jeg skal have testet, hvor stor krisen er hos Bayern München i det hele taget, fordi hvis ikke de vinder hos Werder Bremen, så er der krise. De har slået Werder Bremen 17 gange i træk. De har vundet de seneste 10 gange, de har været i Bremen. Bayern vinder sikkert mindst 2 mål. Lakmusprøve, om der er krise eller ej. Yep. Ja, så tager vi tur ned til Milano, hvor der er et klasse sag opgør mellem Milan og Parma. Lige tilbage til 88. På 3 år, der er Parma gået fra Serie D til en europæisk plads i Serie A. Ja. Det er altså meget godt gået, ikke? Det er rimelig stærkt. Det bliver kaldt miraklernes Parma nede i Italien, og det må man sige. Nu er der ikke langt til de store årskaster. Nej, det er rigtig nok, men det er voldsomt imponerende. God skinke og god ost. Ja, jamen, de har det godt dernede for tiden, men det kan selvfølgelig også gå hurtigt den anden vej, det ved vi, det har vi set i deres historie, Parma. Men de har et godt hold, og de møder Milan, som er enormt skadespladet, og de har stadigvæk Higuain i karantæne. Så altså, når Parma giver odds 8, så synes jeg, man må kigge lidt den vej. Jeg tror ikke, at Milan-holdet, som det ser ud, PT, de har også været i aktion torsdag i Europa League, går nok i en relativt nem kamp på papiret. Men jeg tror ikke, de kommer ud og kører de her Kelly Dækker fra Parma fuldstændig over. Så Asian plus 1,5 til gæsterne fra Parma, som har Gervinho i angrebet, tidligere Napoli, tidligere Arsenal og Roma mand. Så det spillet herfra. Og jeg hopper til det sydlige Spanien, til Andalusien, hvor Malaga møder Granada i den næstbedste spanske række. Det er topkamp, det er 3-4. Men Malaga, de snød mig lidt i sidste uge, for det er hjemme, de er bedst. Jeg kastede lidt kærlighed på dem på udebane. Hjemme er de 7 kampe, 7 sejre, 12-1 i målscore. Granada, som nu med tophold er, vinder lidt og taber lidt på udebane. Og det er altså som sagt hjemme, de vil hente pointene. Blandt andet har de også besejret topholdet Alcorcón, så det er altså ikke kun bundhold, de gør det af med på hjemmebane. Og Granada har kun fået 2 point i de seneste 3 kampe. Jeg tror altså, det bliver til endnu en sikker sejr til Malaga på hjemmebane. Man kunne også gå varianten og spille målfattig kamp under 2 mål Asien, fordi det er ikke 2 hold, der giver meget væk. Men jeg spiller 1-tallet til 2-10, så fiduserne, at Bayern skal tilbage på sporet og vinde. Og Parma skal ikke tabe stort, ellers skal de helst have point. Og så skal Malaga vinde topkampen mod Granada.